Hej Louis. Fjollegøje. Skal mor have mad? Ej, hvor er du dejlig, skat. Han er lige ved at købe lidt mad op til sin mor. Han er vild med sangen. Hun er helt oppe. Hun er ensom, så jeg er dumlem og ikke kan lade være. Dig, som er nødt til at være. Det er meninger. Hold op. Ej, Louis. I nej, Bølle. Hvad laver du? Jeg har pakket mig ind. Jeg gider ikke at lege den leg. Nej. Hvad laver du? Ah, Louis Bær. Hvad laver du? Ja, det må man godt, når mor er hæt på. Ikke når mor er hård. I alt det, vi kunne ture og håbe på. Men hjertet er gået på. Kom, Louis Bær. Hjertet ikke følelser. Det er derfor, jeg føler. Det er kun en tur at drømme om. Har du noget mad til din mor? Ja. Nej, du er det børn. Har mit hjerte ikke følelser? Det er derfor, jeg føler. Lille brækker. Jeg siger bare, det er, der har heste eller hunde eller så. Det er din nemme. Det der, det er banditterne. Hvis jeg er sådan en lille ADHD, bare vil gå også og blive ud. Han er fucking dejlig. Hey, Ludvær. Du er smad og dejlig. Jeg elsker sin løbær. Nej, så bliver han lige nede i hovedet på mig. Hej. Hej, skat. Hold ind i hånden, som hun siger. Hold ind i bånd. Nu kommer løbær. Hjælp, løbær kommer. Hvor er du henne? Bølle. Hej. Hej med dig. Løbær. I til. Jeg er med i en kiste. Fordi alt en kultur drømmer om. Jamen skal det gå nu? Min har mit hjerte ikke følelser. Det er derfor jeg føler. Alt en kultur drømmer om. Har mit hjerte ikke følelser. Det er derfor jeg føler. Drømmer om. Ui, børn, du ser en bølle. Har vi hjerte ikke følelser? Det er jo derfor, jeg føler. Ja, du er sådan en lille bølle. Kom over til mor. Hopsa! Ludbær, skal du bad? Ikke følelser. Vi skal lave rent bad, Ludbær. Du. Bølle. Og mad. Og væk. Det var en fejl, det der ikke holdt at høre. Det er simpelthen, for jeg var ung af.